Yes. Hej Kasper. Jeg vil gerne forklare om havet som økosystem, og jeg vil gerne starte med at fortælle om springlagene. Springlag, det er, at omkring 8-10 meter i havet, der har du et springlag, hvor man kan se, at for det første så dykker temperaturen kraftigt, på grund af, at lyset ikke kan nå lige så langt ned mere, og derfor bliver vandet også koldere. Og derudover er der også kommer der også en stor saltholdighed længere nede. Og fordi at planteplankton, de vil gerne have meget luft, så derfor, meget lys, undskyld, mener jeg. Så derfor ligger de så op i den øverste del af springlaget, fordi så får de maksimal lysintensitet på dem. Så derfor kan de bedst optage energi. Derudover, så vil de så, når de dør, så vil de så ryge ned til bunden af det, hvor de så vil blive nedbrudt, og derfor vil der så komme, og det vil, de dyr, der så spiser dem, eller får dem nedbrudt i havbunden, de vil så omdanne det til gødningssalte. Og så når der så bliver vinter, så vil det så rokere, så vil alle de vandmasser, der så bliver væltet rundt i storme og lignende, så får alle de gødningssalte, der ophobet sig ned i bunden, til at komme op til overfladen, eller til at ikke op til overfladen, men komme længere op i hvert fald. Og det kan man så blandt andet se her på figuren her, hvor man kan se i form af nitrat, som er et gødningssalt. Den her i januar og februar, så kommer der rigtig meget op, og derfor kan man så også se, at den planteplankton, som har brug for det gødningssalt, de vil så også begynde dem vil der så komme flere af, det vil sige at væksten bliver større. Og så kan man så se, at der så også vil komme flere dyreplanktoner, fordi at de spiser jo så den planteplankton, der bliver lavet. Og så kan man så også se, at så når nitratmængden falder igen, på grund af at der bliver spist så meget af det, så vil planteplanktonmængden også falde, og det vil dyreplankton også. Og de abiotiske faktorer, der findes i vandet, det er lysintensiteten og temperaturen og mængden af gødningssalte. Og de adskiller sig i forhold til livet på land, på grund af, at der findes ikke gødningssalte på land. Og derudover har sæsonen også en stor indflydelse på mængden af liv, der er i vandet, så som man kunne se på figuren. Og så derudover, fordi at så vil det have ikke samme indflydelse på land. Yes. Derudover vil jeg også gerne fortælle, hvilke faktorer der kan være begrænsende for planteplanktoners vækst i havet. Og det er jo så lysmængden, og det er jo så de tilgængelige gødningssalte, der findes. Yes. Og så vil jeg også gerne fortælle noget om den gødningssalten og den mikrobielle sløjfe. Og det er jo så, at fytoplankton, det optager deres energi igennem fotosyntesen, og så derfra der kommer der så noget energi væk til respiration, og også noget der rører ned til nedbrydning. Men når det planteplankton så bliver spist af det næste led af fødekæden, som her er zooplankton, så vil de så også udskyde noget mere til respiration og noget til nedbrydning, og så vil de så sende noget energi videre, og det kører så rundt videre. Men hvis hvis fytoplankton ikke kan optage nok energi, så vil det ryge ned i den mikrobielle sløjfe, som findes hernede, fordi at så vil de være for små til at zooplanktonen kan optage dem. Så derfor skal de lige en omvej, der hedder, hvor de så bliver spist af ciliateller og dinoflagteller og bakterier i stedet for. Men når de tager den omvej, så vil der også ryge rigtig meget energi til spilde, fordi at så vil der også ryge rigtig meget til respiration og rigtig meget der vil blive nedbrudt og nedsunket. Hvor man så kan se på den her streg, den pil her, at der er meget, meget, meget lidt energi, der så ryger videre til zooplanktonen. Yes. Og så vil jeg også gerne fortælle lidt om energipyramiden her, hvor man så kan se den oprindelige energioptagelse ved fotosyntesen, som det første trofiske niveau får. Og det første trofiske niveau, det består så af f.eks. plankton og alger osv. Og her, der rører der så meget energi herover til respirationen, og så derfor er det så kun så meget energi, der rører videre til næste led. Men fra det næste led, der er det så rører der så meget energi herover i stedet for respiration, og så meget energi til nedbrydning. Så det er kun så lidt energi, der bliver smidt, og det fortsætter så op. Man siger, at det er for hvert led, så er det omkring kun 10% af den oprindelige energi, der bliver videreført, mens at resten rører så til respiration og til nedbrydning. Yes. Netto primærproduktionen, det siger man så, at det er bruttoproduktionen minus respirationen, som man også kan se her.
Yes. Og så vil jeg også gerne fortælle om energistrømmen i de frie vandmasser. Og det er så, at al den energi, der så bliver optaget herop, den rører så ned til de mindre primære planktoner og de større primære producenter, som så sender det videre til herbivorerne, som så bliver spist af karnivorerne, som så bliver spist af de karnivorer anden orden. Og alle de her, de udsender så også respiration samtidig, og så bliver de også nedbrudt samtidig, som man kan se. Og det rører sig alt sammen ned til nedbrudene hernede på havbunden, mens at så også hernede i den mikrobielle sløjfe, der er der så også, det fungerer på helt samme måde, med at så bliver de også spist af de andre herbivorer, men de udsender så samtidig respiration, og de bliver så også nedbrudt. Og det kører så bare igen og igen. Og så vil jeg gerne fortælle om, hvordan ændringer af miljøet kan påvirke bestanden for blåmuslinger. Ved at hvis vi nu siger, at der har været rigtig gode levevilkår for plankeplankton i mange år, og alger i mange år, og bare generelt fisk i den øvre del af springlaget heroppe, de har levet rigtig godt i mange år, eller lang tid i hvert fald, så bliver der så rører der sig rigtig meget ned til bunden af havet, fordi at der dør så også bare så mange. Og så derfor for blåmuslingerne hernede, de får så rigtig meget at spise, og de får så også rigtig gode levevilkår. Men så fordi at de får måske for gode levevilkår, så vil der blive for mange af dem i forhold til hvor meget plads de er på. Og så derfor vil de så kunne blive kvalt på grund af den mangel af ilt, der pludselig vil opstå, fordi de simpelthen er for mange og for lidt ilt. Yes.